Velkommen til SDU, og velkommen til det tekniske fakultet. I denne video vil vi kort introducere dig til, hvad SDU er for et sted. Og når du har set videoen, så ved du de vigtigste ting om SDU's historie, opbygning og hvad vi laver. Du har også fået et kort indblik i, hvorfor du med en ingeniøruddannelse har valgt et dynamisk og spændende studie, der vil udfordre dig og give dig ny viden, nye evner og kompetencer, der vil følge dig resten af livet. God fornøjelse. SDU er Danmarks tredje største universitet, og det er et stort sted, du kommer til. SDU har omkring 4.000 medarbejdere, er fordelt i 6 byer og har en omsætning på lidt over 3 milliarder, hvilket svarer til en mindre provinsby. Du får selskab af omkring 30.000 medstuderende, som læser på omkring 150 forskellige uddannelser fordelt på 5 fakulteter. Som ingeniørstuderende hører du til på det tekniske fakultet. Udover uddannelser er universitetets anden hovedopgave forskning, og forskningsdelen af universitetets virke er faktisk lige så stor som uddannelsesdelen. Hvert år produceres f.eks. omkring 50.000 publikationer og mange tusinde patenter, artikler med mere. De undervisere, du møder, er også ofte forskere, som underviser i det, som de forsker indenfor. Det betyder, at din uddannelse er forskningsbaseret, bygger på nyeste viden inden for dit fagområde, og at denne viden er på højt internationalt niveau. Koblingen mellem undervisning og forskning betyder blandt andet, at du skal til at arbejde videnskabeligt. Det betyder eksempelvis, at det er dig, der er ansvarlig for din læring, og vi støtter dig det bedste, vi kan. Internationalisering er noget, som du vil møde ofte i de kommende år. Der er mange internationale forskere og undervisere på SDU. Meget undervisning foregår på engelsk, og du vil møde studerende fra SDU som omkring 500 partneruniversiteter. De mange partneruniversiteter gør også, at der er optimale muligheder for dig, hvis du vil tage dele af din uddannelse ved et udenlandsk universitet. I 1966 blev de første 180 studerende optaget på Odense Universitet. Odense Universitet fusionerede i 1998 med uddannelsesinstitutioner i Syd- og Sønderjylland. Målet var at samle uddannelse og forskning i én stærk institution, der kunne sikre kvalitet og vækst i det syddanske område. Deraf det nye navn, Syddansk Universitet. I 2006 fusionerede Syddansk Universitet med Ingeniørhøjskolen Odense Teknikum og etablerede i den forbindelse det tekniske fakultet. I 2019 blev det besluttet, at FN's 17 verdensmål fremadrettet er omdrejningspunktet for hele SDU's virke som universitet. Med udgangspunkt i den frie, uafhængige og kritiske forskning og uddannelse, ønsker SDU således at arbejde med alle FN's 17 verdensmål. I daglig tale kalder vi blot det tekniske fakultet for TEK. På TEK har vi 27 ingeniøruddannelser, og på dem går der omkring 4.000 studerende. Der dimitterer lidt over 800 nye ingeniører årligt, og der er generelt rigtig gode jobmuligheder for ingeniører fra SDU. Fakultetet har omkring 500 ansatte, hvor langt størstedelen er forskere. Det tekniske fakultet findes både i Odense og i Sønderborg, men din uddannelse vil være samlet i en af byerne. En ingeniøruddannelse er ikke kun en boglig uddannelse på højt fagligt niveau. Det er i høj grad også en praktisk uddannelse, hvor du i samarbejde med dine medstuderende skal løse konkrete problemstillinger, ofte i direkte eller indirekte samarbejde med erhvervslivet. Der sker meget på SDU og TEK. Det vil du opleve i løbet af din studietid, hvor du vil blive udfordret, imponeret og klogere på både dig selv, dit studie og verden omkring os. Her vil vi kort fremhæve. SDU har en særlig stærk position inden for forskning i industrielle og kollaborative robotter, hvor mennesker og robotter arbejder tæt sammen. SDU samarbejder med den fynske robotklynge, hvor i der indgår mere end 130 robotteknologiske virksomheder. SDU's dronecenter er en af de største og ledende state-of-the-art dronefaciliteter i Europa, hvilket har trukket flere forskere, studerende og virksomheder til. SDU er forrest i feltet internationalt set, når det gælder om at medtænke bæredygtighed i udvikling, produktion, anvendelse og genanvendelse. På mange ingeniøruddannelser er der fokus på bæredygtighed, og der undervises blandt andet i materialers opbygning, egenskaber og robusthed samt deres klimapåvirkning. 3D-print er fremtiden for bæredygtige konstruktioner.
Ved at udnytte 3D-printens muligheder, fleksibilitet og nye bæredygtige materialer, er det muligt at optimere fremtidens arkitektur og konstruktion og inkorporere intelligente og digitale løsninger. Elektrificering er en stor del af den grønne omstilling. På TEC forsker vi i elektromagnetisk forligelighed, EMC, som bruges i indsatsen for at undgå, at den elektromagnetiske støj fra elektrificeringen interfererer med trådløs kommunikation eller andre elektriske apparater. På TEC arbejdes der målrettet med at opnå større ligestilling og mangfoldighed både blandt ansatte og studerende. Formålet er i højere grad at kunne udnytte den samlede talentmasse, og samtidig er større mangfoldighed med til at sikre et godt arbejds- og studiemiljø. Du bliver nu en del af TEC, en del af forskning og undervisning i fremtidens løsninger, og du starter din rejse mod at blive ingeniør. Vi glæder os til at følge dig på denne rejse.